Jeg hedder Carina Graversen, og jeg er uddannet tolk og translatør, en oversætter, i italiensk. Og det har jeg arbejdet med i cirka 20 år nu. Og udover at jeg tolker, som er den mundtlige oversættelse, og oversætter, som er den skriftlige, så bruger jeg faktisk næsten mere af min tid på både at undervise. Jeg underviser på Københavns Universitet, og jeg har undervist på aftenskolerne og private og i ministerierne. Og så har jeg her for et par år siden har jeg uddannet mig til coach, og derfor valgte jeg også at bruge coachinguddannelsen på italiensk, så jeg faktisk i dag kan coache italienere, der bor i Danmark. Grunden til, at jeg startede med at læse italiensk, det er sådan, ja, helt banalt, at jeg faktisk har italiensk familie. Jeg er ikke vokset op sammen med dem, men da jeg blev gammel nok, altså efter gymnasiet, der flyttede jeg til Italien, fordi jeg godt ville lære min familie at kende. Og jeg havde ikke haft italiensk på gymnasiet, så det skulle jeg jo lære i en hundens fart. Og det hjalp, da jeg flyttede derned, fordi så boede jeg sammen med min familie, og jeg fik en masse venner. Og derfor så blev jeg meget interesseret i det italienske sprog. Jeg synes, det var fantastisk, og undersøgte så, mens jeg var dernede, om jeg kunne bruge det til noget. Og på det tidspunkt, hvor jeg skulle læse videre efter gymnasiet, der kunne man læse italiensk på blandt andet Handelshøjskolen i København, CBS i dag. Og der meldte jeg mig ind på studiet og startede der på en bachelor i italiensk erhvervssprog. Og så fik jeg mulighed for at komme i praktik i Italien i en helt anden genre, nemlig inden for møbler, dansk design og dansk møbeldesign. Fordi i Bologna, der ligger der nemlig et lille firma, italiensk firma, som importerer danske møbler og danske lamper og dansk design. Og der kom jeg simpelthen ned via eksportrådet, Udenrigsministeriets eksportråd, og fik en praktikplads der. Og så kom jeg tilbage til Danmark og fortsatte min uddannelse. Nu var jeg nået til overbygningen, altså de sidste 2 år, inden man er helt færdig på universitetet. Og i den forbindelse, der fik jeg tilbud om endnu en praktikplads i Italien. Og så tog jeg ned og boede ude i en landsby, cirka lidt uden for Rom. Lille bitte landsby, og arbejdede på kommunekontoret for borgmesteren, der er en meget vigtig mand i sådan en lille by. Så jeg fik også, kan man sige, jeg fik også lidt indsigt i, hvordan den offentlige forvaltning den fungerer i Italien via det ophold. Og så blev jeg færdig med min uddannelse på CBS og var... På det tidspunkt havde jeg valgt linjen tolk og translatør. Ikke fordi jeg sådan tænkte, at det er det, jeg skal, men mere, det var den linje, der var mest interessant for mig, fordi vi fik lov til at blive, kan man sige, at prøve at tale og skrive og oversætte inden for eksempel juridiske tekster, inden for økonomiske tekster, og så var der tolkning, og det er den mundtlige del af sproget. Og tolkning er lige præcis det, som for mig blev det allermest interessante, og også det, som blev det afgørende for, at jeg landede i det kontorfællesskab, hvor jeg i dag er, og faktisk har været der lige siden jeg blev færdig. Fordi det her med at kunne hjælpe mennesker, der ikke kan kommunikere, med at tale sammen, det er for mig noget af det ypperste, man kan gøre med sit sprog. Så når du lærer et sprog, så lærer du jo også automatisk, hvordan du skal gebærde dig i denne her kultur. Så det kommer sådan helt automatisk efterhånden, som man skal lære et sprog, så får du jo netop eksempler på, hvordan gør man her? Hvordan bor folk i Italien? Ikke? Så taler man lidt om huse, eller hvis man skal lære, nu taler man om at lære et sprog. Så kommer det jo automatisk med. Så via din indlæring af sproget, så lærer du jo også, hvordan man bor, arbejder, agerer, har relationer osv. Italienske kulturkompetence, den kommer jo til gode, fordi man ved, hvordan man skal opføre sig, når man er sammen med andre mennesker. Der er en anden etikette. Der er en måde, man tiltaler folk på. Man er dis, man titulerer på en anden måde, som ikke vi er vant til i Danmark. Den viden har du automatisk, fordi du har lært sproget. Du har læst tekster, og du kan se, at man siger dit til hinanden. Derfor er der også noget, man kan sige, lærer, at det er det, man gør. Når jeg ser på Danmark i dag med italienske briller, så kan jeg også se, at der er et kæmpe behov for, at der skal tales italiensk, blandt andet inden for byggeriet. Jeg ved ikke, om folk tænker over, at den City Metro-ring, vi har i København, den er bygget af italienere. Udvidelserne af dem er bygget af italienere. Også af tyskere og spaniere og hollændere. Jernbanerne i Danmark er bygget af italienere. Letbanen i Aarhus er bygget af italienere. Odense Hospital, Køge Hospital bliver bygget af italienere. Storstrømsbroen bliver bygget af italienere. Jeg kunne blive ved.
Der er tusindvis af italienere i Danmark og italienske firmaer, som ikke har mulighed for at tale med danske myndigheder, med de danske fagforeninger, med arbejdsgiverforeningerne, hele den danske model. Der er ikke nogen, der kan kommunikere med dem. Behovet for italiensk er enormt på byggeområdet, og jeg kan godt undre mig over, at man ikke tilbyder italiensk for eksempel på teknisk skole. Fordi at de håndværkere, der bliver uddannet i Danmark, deres kolleger vil på arbejdsmarkedet være udlændinge. Og vi må se i øjnene, at italienerne er her, og de er også kommet for at blive i mange år. Så dem, der kom og byggede metroen, jamen det er også dem, der så i dag er nede og bygge Køge Hospital eller arbejder nede på Storstrømsbroen. Det er jo lange, kæmpe, altså overvis lange projekter. Så det har undret mig i flere år, at man ikke har gjort en indsats for at styrke italiensk kompetencerne, for der er så meget behov for det. Noget af det, jeg har bemærket i den tid, jeg har arbejdet rigtig meget sammen med danske virksomheder, som også arbejder sammen med de italienske byggefirmaer, det er, at de danske virksomheder har jo kontor, de har ingeniører ansat, de har HR-folk, de har kommunikationsmedarbejdere, de har pressefolk, de har alle mulige ting, som en virksomhed nu har. Det eneste er, de kan ikke tale med italienerne, for engelsk er ikke nok. Altså, det går i stå. Kommunikationen stopper, hvis man forsøger at tale engelsk til en italiensk medarbejder. Der er nogen, der kan bevares, men det er de færreste. Og det er måske ikke dem, kommunikationen er rettet hen imod. Hvis man leger med tanken om, at man godt kunne tænke sig at lære et sprog eller flere, for eksempel på gymnasiet, så er mit råd, det er, gør det. Ikke fordi du skal bruge det til noget i første omgang. Fordi det er rigtig svært at se, hvad man skal bruge sit sprog til, når man går på gymnasiet. Men fordi det er et hemmeligt våben, du får lavet, mens du læser. Sådan, at når du er færdig, så har du det som et redskab, hvis du for eksempel gerne vil arbejde inden for digital marketing, hvis du vil arbejde i, for eksempel på nogle ambassader, hvis du gerne vil til udlandet og arbejde inden for det område. Det, du læser videre, og det, du lærer, kan man sige, som dit primære fag, kan du jo bruge sammen med dit hemmelige våben. Så hvis du lige pludselig har dit italienske med, eller det kinesiske, eller det spanske, eller det tyske, så har du en kæmpe fordel frem for alle de andre, du har læst statskundskab sammen med, fordi du har sproget med. Så det er noget, man skal udvikle og dyrke, og særligt på gymnasiet tænker jeg, at det er vigtigt, at man får ligesom lagt grundstenen.